Jeg har fået fat i de to holds anfører, og det er... Sofie og Drø. I var også med sidste år i skolefodboldturneringen. Ja. Hvordan vil I bedømme jeres holds styrke i år? Altså, vi har selvfølgelig mistet nogle gode styrker, som er gået ud i skolen, men vi har også fået nogle rigtig gode til. Så jeg ved dem, at det er også et godt hold, vi er med. Ja, vi har også mistet et par gode spillere. Så ja, jeg tror, det bliver fint nok. Hvordan tror I, det kommer til at gå i dag? Altså, jeg håber på, at vi vinder. Men ja, jeg tror, vi er rimelig lige. Ja. Kender I hinanden? Ja. Fra fodbold? Ja. Lidt fra fodbold? Ja. Er der lagt nogen spilplan efter, at I kender hinanden? Altså, vi har ikke rigtig lagt sådan noget. Nej, vi har heller ikke lagt noget. Okay. Så vil jeg sige held og lykke til jer begge to. Tak.